Godmorgen til en ny dag med Diablo. Vejret er gråt og trist, men jeg tør nok sige, at der er højt humør hos mange af de handlende caféer og restauranter i det sydfynske, der nu kan se på at vende tilbage til hverdagen og lidt mere af normaliteten. Det er i dag, at anden del af genåbningsfasen går i gang, og det har de glædet sig til herinde hos Nielsens. Særligt en medarbejder har nok set ekstra meget frem til åbningen i dag. Det er eleven Kasper. Hør her hvorfor. Kasper, du har jo været her i 2 år, og snart skal du til fagprøven. Hvordan har det været at være her hos Nielsen de sidste 2 år? Altså, det har været noget af en oplevelse. Nu er jeg snart kommet igennem det meste. Både at lave en hel masse oplæg, altså af vægge, og jeg laver giner, og jeg laver skilte, og jeg laver næsten. Ja, jeg laver alt, hvad man kan lave i en butik. Så det har været en kæmpe oplevelse. De sidste par måneder har jo været lidt anderledes på grund af coronakrisen, men det ændrer jo ikke ved, at du også skal have afsluttet, og det er det, vi skal tale om i dag. Hvad er det, der kommer til at ske her? Jamen, i hele den her uge, der kører jeg min fagprøve, og den omhandler egentlig Martinik. Det, der kommer til at ske, det er, at folk de skal hjem i deres skab. De skal ned i bunden af deres skab og se, om der ikke er noget gammelt tøj eller et eller andet, som de ikke bruger mere. Det kunne være en kortarmet skjorte eller et eller andet, for eksempel. Og så komme ned med det til mig. Køb en ny skjorte fra Martinik. Kunne igen være en ny kortarm, hvis man mangler en ny kortarm med skjorte til sommer. Så afleverer jeg det hele over til Røde Kors. Køber du så samtidig en ny kortarm med skjorte fra Martinik, så kan du altså være med i lodtrækning om en blæser til omkring 1700 kroner. Og så er historien jo, at det er din fagprøve, men hvis man går op ad trappen op til pigerne, ja, så er der faktisk også en mulighed. Ja, du kan gå lige op ad trappen, når du er færdig her. Så er det bare lige op ad trappen op til Camilla op i dameafdelingen. Hun kører så fokus på signal. Der har du altså muligheden for at vinde et stykke valgfri tøj fra Signal og en lækker goodiebag, som hun har fået bikset sammen. Her til sidst, hvorfor du valgt velgørenhed, altså at donere tøj til Røde Kors som din fagprøve? Fordi jeg synes, der er så meget fokus på det for tiden. Der er så meget fokus omkring bæredygtighed og genbrug, og så tænker jeg, det er da åbenlyst. Altså, det er der nødt til at have med, altså på en eller anden måde. Så måske lige, hvis du kommer med opfordringen en gang til, hvad er det, folk skal? Jamen, folk de skal til hjem i deres skab, finde nogle gamle klude. Kom ned med det til mig, så jeg kan aflevere det hele over til Røde Kors. Og så har de altså muligheden for at vinde en lækker blæser fra Martinik også. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.